i nutiden, og det gør han sammen med H.C. Andersen og Regine og Heiberg. Vi skal have dem alle sammen med. Hvorfor foregår din historie i, i nutiden? Det gør den, fordi at Søren Kierkegaard han siger, at hvis man skal møde nogle mennesker med noget, man har, så hvis man har noget på hjertet, så skal man møde dem, hvor de er. Og børn er i dag i den virkelighed, altså i den samtid, som de er i. Og øhm, de render rundt i skolegården, derfor er jeg nødt til at tage ham ned i skolegården. Øhm, og så tager jeg så de her 1800 figurer og sætter dem ind i en rolle, som om det gik i skolegården i dag. På den måde, så kan børnene bedre relatere til, fordi de kender de situationer, som, de kommer ud for, altså de her personer. Så de ikke skal leve sig ind i, i 1800-tallet, men kan, kan gå lige, gå, lige, til den. Ja. Og du har skrevet den her bog især til undervisningsbrug, så, så lærerne kan, kan lære de unge mennesker noget om kirkegård, ja. og grund til, at du har gjort det i store træk, det er jo, fordi kirkegård har betydet kæmpe meget for dig. Ja. For en 3-4 år siden havde du det rigtig skidt. Du var depressiv og havde social angst. Øh, hvad var det egentlig, der var så svært i den periode i dit liv? Øh, det var sådan en, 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 en helt grundlæggende ting, som at finde mening med, med med, med, med hvorfor jeg, jeg, jeg gjorde, som jeg gjorde, og ja. om det var rigtigt, det jeg nu havde gang i, i det hele taget. Øh, og det var meget, meget, meget svært bare at være mig. Ja. Øhm, og var det helt til sådan i forhold til at komme, komme ud og, og opleve I ting min, og være sammen med andre? Ja, altså det, det, altså det gav sig udslag i at, at være meget, meget depressiv. og øh, gå til psykolog øh, og få konstateret social angst. Ja. Øh, og det generelt har svært ved at kommunikere med, med, med andre mennesker. Ja. At sidde i rum og føle, at, at, at du slet ikke har lyst til at være der. Ja. Øh, og så bliver man meget, som, som, som Kirkegaard siger, indesluttet. Og det er sådan set det værste, ja. det er, når man, man lukker sig ind. Og du blev Æ... i tvivl om, om hvad, hvad meningen var med livet, og hvad du skulle, og om du skulle vælge det ene og vælge det andet. Og... Ja, Kirke ja. godt tale om, om, om angstens eller frihedens svimmelhed. Ja. Og, den, <laughs> og den følte jeg bare noget så stærkt. Ja. Øh, og vi også øh, tilbudt lykkepiller for at kunne komme videre, men så heldigvis nej. Ja. Øh, men... Men så, så gik ja. du til, til psykolog, og du startede på at meditere, og du fik akupunktur. Ja. Men øh, det var slet ikke der for løsningen var. <laughs> Nej, jo altså, jo, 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 altså jeg fik det jo bedre sådan lige ja. i det umiddelbare. Altså sådan som, så, uh, så kan man lige samle tankerne og, sådan, og føle, puha, oh, nu er jeg her. Uh, men der mangler stadigvæk det store svar. Ja. Og der kom kirkegård og fortalte mig, det er okay, at du har det sådan noget. Det er okay, at du, du, du nogle gange kan sidde og føle, at, det, at du er lukket ind i din egen lille verden. Ja. Det er en del af at være et menneske. Okay. Så du fik fat i den bog der hedder begrebet angst ja. og åbnede den og så kom der en, en forløsning. Ja, det skal lige sige, den den er den er, den, er, den er pokker at læse. <laughs> <laughs> så, så, så man kan ikke bare lige sætte sig en aften og lige. Og så bliver det forløst. Nej, men man skal studere den ja. og så skal man snakke med kloge mennesker øh, som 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 har øh, ligesom kan hjælpe en med at åbne det her værk op ja. øh, og så tage, øh, og bare tage det bid for bid. Ja. Men men men. Øh, men hvad, hvad var ja. det i, i store træk der gjorde at at du kunne se på livet på en anden, anden måde, efter at gå i gang med bogen? Men det var, at, at jeg ikke var syg. Ja. Jeg var et menneske. Altså, det, var, det, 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 have det, er, det er helt naturligt, at, have, at, at, man, at, man, man, at man har det svært. Det er en del af tilværelsen, også som ung. Ja. Øhm, og og, det, og det, det, altså, det er jo det, der sådan, ligesom, som Kirchgaard siger, der adskiller os fra dyrene. Det er, at vi hele tiden forholder os til os selv. Fordi at vi er i verden, og vi vil så gerne leve det liv, vi nu engang har fået. Ja. Og lad os, lad os nu skynde os at leve det liv. Og hvis vi ikke når det liv, jamen, så kan man da kun blive fortvivlet. Men det er en del af at være til. Så hvis, hvis man er et menneske, som tænker bare lidt over livet, så vil man også ærligt til at blive, blive rigtig ked af det? Ja. og specielt hvis man så har modgang. Øh, altså hvis, hvis det er nogen tæt på en har det meget, meget, meget svært, så kan man jo også føle, at man er nødt til at redde dem. Mm. Og hvis man så ikke kan redde dem, så bliver man også fortvivlet. Men, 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 men man er bare nødt til at, ligesom, at, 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 hele tiden, at, at forholde sig til den situation, man er i, og erkende, at det er svært, øhm, og gøre det så godt, man kan. Så her med, med begrebet angst med den bog, der blev din interesse for Kirkegård vagt. Studerede mm. du så både ham som historisk person og hans andre værker? Ja, øhm, så sker der også det, at, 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 at jeg får den her afklaring med begrebet angst. Og så tænker jeg, hold da op, den her mand må, må, må godt nok have, have noget at byde på. Så jeg går sådan ind og og, og ser på den historiske kirkegård, altså hvordan han var øh, på sin tid. Og der er den fortælling endda næsten lige så spændende, eller lige så, lige så givetig for, for mig. Øh, hans forhold til H.C. Andersen, hans forhold til Johan Ludvig Heiberg, den der store... Øhm, æstetikkens højeste ret, en, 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 en meningsmanden, hvordan han vil smige sig ind på ham, hans forhold til Regine Olsen, altså hvordan han, han sådan har sådan et, et spil med hende, og hvordan at, øh, han, han giver hende en, en, en forlov, forlo, altså han forlover sig med ja. hende og giver hende en ring, men, så, men så, vil han gå, så vil han forlade hende, det finder hun så ikke i, så hun vader op, går op på hans værelse, lægger ringen og siger, det kan du, bare, det kan du ikke være bekendt. Og det, altså, og det, og det, øhm, det, det historiske, den historiske dimension, synes jeg, bare, var så spændende, at jeg var nødt til at, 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 at komme ud med den. Så, ja, og, så, ja. og, ja, og så i, samtidig med, at du kommer længere og længere ind i, i kirkegården så blev det også mere og mere forundret over, hvor, hvor mange af os, der ikke kender noget til ham. Og så ja. har det du sat dig til at tænke, nej, nu skal det være dig. Ja. <laughs> jeg må skrive en bog, så, så børn helt fra, fra deres unge år... Lærer at kende. Hvorfor er det vigtigt, at det er så tidligt? Det er jo sådan noget 12-13 år. Hvorfor skal børnene lære så tidligt om kirkegård? Det skal de, fordi at man skal introducere til kirkegård, før man kan, før man kan begynde på kirkegård. Altså det giver ikke nogen mening, bare at begynde at læse kirkegård. Altså man skal, man skal have en indføring i, hvordan, altså for eksempel, i hvilket univers han var i. Øh, det er jo ikke meningen, at, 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 at man skal gå ned i det store, dybe, eksistentielle filosofi mm. om kirkegård i 6. klasse. Men når man så har haft ham der, så man er klar til at lære noget mere om, måske senere i folkeskolen eller længere op i ungdomsuddannelsen. Så er man måske ikke helt så forskrækket som mange af os. Kirkegårdforskrækkelsen er nok det, jeg kæmper mest imod ja. øhm, med, med, med at lave det her materiale. Ja, ja. Og så har du altså lavet Søren til og et fint forår af, af kulturministeren, og en fin ja. anmeldelse i folkeskolen, og den handler altså som sagt om, om Søren, der går i 6. klasse i i folkeskolen. Det kan være, vi kan se et billede her sammen med. H.C. Andersen, ja, som en. Man kan nok gætte sig til, hvem det er. Der er hvem det er, i hvert fald H.C. Andersen med, med næsen. Ja. Hvordan er Søren? Hvilken type dreng er han som 13-årig i din bog? Han er en underlig stort. <laughs> øhm, han er ikke ligesom de andre. Øhm, måden, han, han kommer rundt, eller den måde, han, sådan, han forsvarer sig med, det er at være sådan det sjov og, og og sådan og være og rap i replikken. Ja, vi, har, vi kan se et billede her øh, det næste hvor han har sagt noget morsomt. Ja, <laughs> Nå, ja fedt. Øh, ja, der, øh, der det er en, en fyr som som bliver bare bliver ved med at drille ham. Øh, og så på et tidspunkt så, øh, så så siger Søren til ham, hvad med dig selv? Mm. Og det det kan han slet ikke have med at gøre, at han skal til at sådan at forhold til altså til sig selv. Han er jo bare ja. vant til at drille Søren. Og der, der der Søren, han, han laver så meget fis med ham, så at der drengen, han bliver så rasende, at han stiller sig sådan her. Og så kommer han til at stå som et udopstegn, ah. og det siger Søren så sig til ham. Og, så... og får de andre til at, at grine. Ja. Men hvordan bruger du Søren Kirkegaards tanker i, i handlingen? Det, du kan få et clue her, når vi ser næste, næste billede. Ja, det her det er, det er den historiske Søren Kirkegaard, som øh, forsøger at imponere Heiberg. Johan Ludvig Heiberg. Det ville han, det også så gerne. Han ville gerne blive ja. publiceres i Heibergs øh, tidsskrift. Øhm, og her, der har han faktisk kommet ind på livet af ham, og Heiberg, han ligger armen over og siger, okay, så fortæl mig lidt om, hvad, hvad det du har at byde på. Ja. Det interessante er, at det ikke lykkes. Og sådan var det også i, altså i virkeligheden. Ja. I virkeligheden. Heiberg kunne godt se, at den her Søren Kierkegaard havde noget at byde no, på. Han mødte no, det ja. også op til hans da, hans, da, han havde hans afgangseksamen. Øhm, men alligevel, han kunne ikke acceptere at det, han sådan, gik ind mm. for, men han, han lyttede til ham, og så fik Søren sit budskab ud. Mm. Og her der nærmer de sig hinanden omkring noget, noget høvdingebold. Så, så, selve bogen her er jo ikke særlig filosofisk. Det er skolegårdsleje og små drillerier. Så kan man sige, at du møder børnene, hvor, hvor de er. Ja. Men, ja. men det, det, der så sker jo, det er jo, at de, så, de situationer, der er, jo meget mellemmenneskelige. Altså, det er jo meget om, hvordan mennesker omgås ja. hinanden. Og, og, de, og, den måde, som, som den, så den historiske kirkegård har om, Øh, omgikkes øh, hans øh, altså øh, Andersen og Heiberg og Regina og sådan. Noget. Det, det er jo også en, det er jo forhold som, som som stadigvæk gælder i skolegården i dag. Mm. Og øh, som sagt er det ikke de store eksistentielle tanker, men du har jo en i, idé med at, at føre de mere eksistentielle tanker ud i livet til en lidt ældre målgruppe. Hvad, ja. hvad går det ud på? Det går ud på at øh, jeg ja, til efteråret øh, vi vil gå ud og holde en en lang række foredrag på øh, gymnasier og handelsskoler og tekniske skoler. Omkring øh, Kirkegaards angstbegreb. Øh, det vil kredse om om, om det, der hedder, hedder unge angst. Mm. Om at, at, at det med, at når man, når man nogle gange kan føle sig så for fortvivlet, at man ikke engang kan flytte sig, at man ikke engang har lyst til at gå ud, at det er en del af at være til. Og, det, og sådan er vi æder med, med mange, der har det. Mm. Og, og, øh, og det vil jeg gøre ved at give kun, konkrete øh, eksempler på, hvordan jeg har været lammet fuldstændig mm. øh, i, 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 min ungdom, da jeg gik på ungdomsuddannelsen. Og, øh, og så derigennem få åbnet op for, at, at, at det, er, det er helt naturligt. Ja, så man både kan få den fornemmelse som ung af, at det er naturligt, og at en, en stor filosofisk tænker har, har, tænkt akkurat de samme øh, tanker ja, og underkøbet andet. det er så smukt, det er, han har Stor det. <laughs> så det er altså dit indspark til, at alle danskere kan snuse til kirkegården nogle debatter senere på året, og altså Sørens til undervisningsbro i, i folkeskolen. Tak for indsatsen, og tak for, fordi du kom. Tak.